Yes, man kan godt bryde den sociale arv. Så er det dig. Vi bliver i Tuba-sporet, fordi nu er det din tur, Henrik Appel. Du er landsleder for Tuba. Værsgo. Tak. Og allerførst tak til familien fra Hadsund, at I vil åbne jeres hjem, så hele Danmark får et indblik i, hvordan det også er at leve dernede, hvor det er rigtig mørkt. Tak til Pernille og Christian som instruktør på filmen, og Helle fra Made in Copenhagen og Line for at sætte det her fokus. Og jeg må jo sige, for en Tuba-synsvinkel er det jo rigtig, rigtig positivt, at vi får sat fokus på det her. Tuba har eksisteret i 16 år, og vi har aldrig haft så meget opmærksomhed som nu på den her lidt også tragiske baggrund. Svend, han er jo lidt af en charmeur. Fuld skrue på, og jeg ved det, fordi før jeg blev ansat i Tuba, der var jeg souschef på en institution for hjemløse misbrugere, så jeg har arbejdet med Svend og Svends typer i rigtig mange år, og ja, de er charmerende. Men han er også en mand, der rangerer lavt på den sociale rangstige. Svend er ikke højt uddannet, og det er dyrt at være misbruger. Mange kan derfor have rigtig, rigtig svært ved at identificere sig med Svend og hans familie. De er noget specielt, vil mange tænke, og Svend er i hvert fald. Men problemstillingen i blodets bånd er ikke speciel. Og det vi beskæftiger os med her i dag er ikke kun et socialt problem. Bare en tredjedel af de børn, som vokser op i familier med misbrugsproblemer i Tuba, har samme baggrund som Svends børn. Resten kommer altså fra middelklassen og fra velhavende hjem. Vi kan derfor ikke nøjes med at bare tale om, at nu skal vi bryde den sociale arv, fordi det er den sociale drikkearv, vi skal bryde. Den sociale drikkearv er en arv, som børnene må slås med resten af livet. Og de unge, som kommer til Tuba for at få hjælp, har allerede et alkoholproblem. Også selvom de ikke rører en dråbe selv. De har et kæmpe alkoholproblem, for de lider under deres forældres drikkeri. En tredjedel af børnene er selv i alvorlig fare for selv at ende i et alkoholmisbrug, selvom de har hævet deres forældres misbrug. Og selvom alkoholmisbruget har ført meget dårligt med sig, målt i procent ser det sådan her ud. 13% af alle børn fra en familie med alkoholproblemer har været udsat for seksuelle overgreb fra et familiemedlem. 18% er blevet slået. 19% har oplevet vold mod andre i familien. 26% har mistet deres mor eller far ved dødsfald, og 32% har oplevet selvmordsadfærd hos forældre. Det er altså voldsomme og dybt alvorlige hændelser, mange af disse børn har været udsat for en rigtig tung arv at slæbe rundt på. Men selv uden at have fået bank, selv uden ikke at være udsat for incest, eller uden en mor eller en far, der er døde, har opvæksten for halvdelen af børnene i misbrugsfamilierne alvorlige konsekvenser. Så alvorligt, de er nødt til at have faglig og professionel og velkvalificeret hjælp, for at kunne leve et normalt liv med uddannelse, med arbejde, ægtefælle og børn. Det er sådan, at de nære familiemedlemmer til mennesker med alkoholproblemer bruger sundhedssystemet op til 4 gange så meget som almen befolkning. Så alene der kan man måle, at det er nødvendigt at gøre noget. Og det er også interessant, at meget af det her det ofte er noget, der bliver betalt i Socialministeriet eller de sociale område. Jeg er nu faktisk ret overbevist om, at en små 40-50 millioner aldrig nogensinde vil blive opfattet som et problem over i sundhedssystemet, hvis man tog det deroverfra. Sådan kunne man løse rigtig meget. Men ikke desto mindre, så ser vi endnu tydeligere blandt de unge, som søger hjælp i Tuba, at når de unge begynder behandling i Tuba, lever 56% op til diagnosen PTSD. 14,5% er udsat for seksuelle krænkelser i barndommen, og 44% har oplevet fysisk vold eller trusler om vold i barndommen, og den fysiske vold stod på i over 7 år i gennemsnit. Therese var også lidt inde på det. 63% har oplevet psykisk vold i over 9 år i gennemsnit, og 32% har oplevet selvmordsadfærd hos en forælder. Procenterne her er altså således højere end de tal, som vi har fra Sundhedsstyrelsen. Desværre skal disse hårdt belastede unge ofte selv finde ud af, om der er hjælp at hente. Det fortalte Therese lige før, og det er sådan, det er for de fleste. 38% har ikke talt med nogen overhovedet om deres forældres misbrug, før de kom til Tuba. Så lige her bliver jeg nødt til at sige, vi er fuldstændig enige i Tuba om en tidlig indsats er rigtig god. Men det her, det drejer sig ikke kun om dem, hvor kommunerne har identificeret, at der er et problem. For hovedparten af Tubas unge har aldrig nogensinde været i kontakt med det offentlige, og de ønsker ikke at blive registreret i et offentligt system. Så vi kan ikke kun tale om en tidlig indsats, vi skal tale også om de unge, når de er blevet 18 år. Jens Arnsen, som både skuespiller og instruktør, og som er opvokset med piller og pH-lamper, som han siger, han er aldrig nogensinde blevet identificeret af en kommune, men han lider stadigvæk under det, holder også rigtig mange fantastiske foredrag omkring det.
Mange af vores unge, de har jo for tidligt over for kammeraterne, lærere, pædagogerne, for alle. De har løjet og for tid, og ofte, som det også er blevet sagt her i dag, aner de ikke, hvad der er normalt. Det anormale er blevet normalt. Og hvad kan man så gøre? Der er ingen tvivl om, at en tidlig indsats, som jeg kom ind på før, vil hjælpe. Hvis alle i familien holder det skjult, må og skal vi hjælpe børnene, når de selv henvender sig. I Tuba gør vi meget for at nå ud til de unge, så de kender vores tilbud og ved, at der er hjælp at hente. De kan komme i Tuba for de 14 år, og vi har forholdsvis nyt tilbud til skolerne og til kommunerne om at undervise lærerne og relevante medarbejdere i kommuner i at få øje på de elever, der har brug for hjælp, og så gøre noget ved dem. Og når de unge kommer til Tuba til rådgivning og terapi, har vi kvalificeret personale. Det er også rigtig, rigtig vigtigt. I Tuba hjælper vi de unge til at blive bevidste om deres eget forhold til alkohol, og til at regulere det forhold, så de ikke selv udvikler et alkoholproblem. Hvilken nu eller senere i livet i forbindelse med kriser eller andet. Vi bryder med andre ord den sociale drikkearv. Vi hjælper de unge med at bryde de følelsesmæssige og sociale tabuer, der står i vejen for, at de kan skabe et tilfredsstillende liv. Det første skridt hen mod en forandring, en forbedring af de unges livskvalitet, er at få de unge til at se en sammenhæng og en forståelse af, at deres nuværende problemer har udgangspunkt i deres opvækstvilkår. Mange af vores unge føler, at det er dem, der er noget galt med. Men det er sådan set deres opvækstvilkår, der er helt galt med. Og vi hjælper de unge til at kunne håndtere en udfordring ved at gennemføre en uddannelse og kunne fungere på arbejdsmarkedet. Vi har faktisk en aftale med Aarhus Handelsakademi, som køber 10 pladser hos Tuba, fordi de kan godt se, at de kan minimere frafaldet med det samme, hvor man kan i gang sætte en behandling hos de unge. Så hvis man sætter ind over for den her gruppe, vil du få flere unge, der faktisk gennemfører deres uddannelse. Vi hjælper dem til at etablere og fastholde et tilstrækkeligt godt netværk, hvor de har den fortrolighed, som er væsentlig for deres trivsel, og for at de kan opbygge en tilstrækkelig robusthed. Vi styrker deres kompetencer og bevidsthed om at være forældre, så de ikke videregiver tidligere indlærte negative mønstre til egne børn. Mange af vores unge er så bange for det der med, hvad nu, når jeg selv skal være forælder. Og derfor, når vi har vores drop-in-møder, hvor vi diskuterer eller snakker om par og omkring forældrerolle, så står de i kø for at komme ind for at høre om lige akkurat den problemstilling. Og vi lærer dem at håndtere den belastning, det er, at langt de fleste forældre fortsætter deres misbrug, og dermed bliver stadig dårligere i takt med, at de unge bliver ældre. Og en meget væsentlig del af det er at lære de unge at håndtere den sorg, som vil forblive i den unges liv, og som vi i Tuba kalder den kroniske sorg. Vi ved, og vi kan dokumentere, at 88% af de unge, som var moderat til svært deprimerede, da de begyndte i Tuba, ikke er deprimeret efter behandling. Og 46% af dem, som mente, at deres problemer påvirkede deres evne til at gå på arbejde eller passe en uddannelse, i høj grad bliver bedre til at håndtere deres problemer efter Tuba-terapi. Og at 51% i nogen grad bliver bedre til at håndtere deres problemer. Som I kan se, så får flertallet det væsentligt bedre efter en terapi. Men hvorfor er der så kun forholdsvis få, der kan få lov til at få den hjælp? Vi har pt. Omkring 1800 igennem et terapiforløb om året, og flere hundrede på venteliste. Jeg kommer lige ind fra København-afdelingen, hvor Annette Wilhelmsen var på besøg her i morges, og vi får mellem 3 og 4 henvendelser om dagen, da vi har gjort det den sidste måned. Og derfor blodets bånd er jo med til at synliggøre det tabu, det er, og det er rigtig, rigtig vigtigt. Så derfor kan man sige, vi har jo selvfølgelig brug for, at vi kan nå ud til endnu flere. Men der er over 100.000, som har brug for hjælp til at bryde den sociale drikkearv og få et liv uden angst, spiseforstyrrelser og andre psykiske vanskeligheder. Apropos med, hvem er det, der skal betale? Mange af de her penge kunne tages over et sundhedssystem, som alt andet lige får minimeret deres udgifter til angst, depressioner, spiseforstyrrelser, kotter og hvad de ellers er udsat for, de unge. Vi har unge, som har været igennem lige så belastende oplevelser som børnene i familien i Blodets Bånd eller familien i Brønderslev. Og vi har børn fra yderst velhavende hjem, som er evnet at holde den pæne facade udadtil, men også har levet i et helvede og har brug for hjælp. Men det er jo ikke kun dem, der er heldige at bo i en kommune. Vi er 12 steder, og lige om lidt, så er vi også det 13. sted i en kommune, der har fundet ressourcerne i egen kommunale budgetter, helt uden satsmidler. Det er fantastisk. Så mangler vi stadigvæk nogle få kommuner endnu, for vi når hele vejen rundt, men vi er på vej. Men hvad så med alle de andre 1000 unge, som ikke får den her hjælp? Det skal retfærdigvis siges, at der også er børn, som bliver opdaget af kommunerne. Kolding Kommune er et godt eksempel på, at de faktisk også har et tilbud, hvor de unge også kommer, men viser et alternativ eller et supplement til det. De har det også i Københavns Kommune, men ellers er der ikke rigtig mange kommuner, som har det. De får tilbudt at gå ned i det lokale misbrugscenter, hvor de så kan møde deres far og mor, eller hvem de nu kan møde, eller slet ikke møde nogen.
Det er ikke hensigtsmæssigt. Det, der er fordelen ved Tuba, det er, at det er de unge sted. Her taler vi ikke om